Således udstyret med mikrofon håber jeg, I kan høre mig. Kære pris- og legatmodtagere, I er dagens æresgæster til H.C. Ørsteds 247. 20. års fødselsdag. Velkommen til tidligere modtagere af H.C. Ørsted-priserne, og velkommen til professor emeritus Johs Nørgaard Frandsen, som i dag uddeler priserne, og som også senere vil tale om vennerne H.C. Ørsted og H.C. Andersen under titlen Eventyrlige og filosofiske dissonanser. Velkommen til repræsentanter for energiselskabet Ørsted, som sponsorerer dagens priser og legater, samt til medlemmer af Ørsted-familien i dag i flere generationer. Også velkommen til repræsentanter for Sydbankfonden, der sponsorerer elevpriserne. Velkommen til priskomiteen. Velkommen til de frivillige H.C. Ørsted-selskabet og til medlemmerne af H.C. Ørsted-selskabet. Og også velkommen til eleverne fra Ørstedskolen, der i år er med fra start. Og så i øvrigt velkommen til alle. Det er i år 12. gang, vi uddeler disse priser. Det startede i det små med en ren kommunal finansiering, men efter at energiselskabet Ørsted har engageret sig i sagen, så kan vi nu uddele en forskerpris på 50.000 kroner, samt 2 forskertalentpriser på hver 10.000 kroner, og i år også 4 studielegater på hver 25.000. Og vi uddeler som nævnt også i år 2 elevpriser til dygtige elever her på skolen. De finansieres af Sydbankfonden, og jeg synes, det er en rigtig fin idé, at vi ved sådan en lejlighed også honorerer dygtige elever fra skolen. H.C. Ørsted-selskabet har 2 hovedaktiviteter for at fremme vores målsætning om at gøre naturvidenskaben relevant som kulturbærende fænomen. Vi foretager denne prisuddeling, og vi driver udstillingen i Østergade. Vi har den store glæde, at flere og flere kommer på planlagte besøg i vores udstilling. Det er familier, og det er besøgsgrupper. Sidste år havde vi 5.000 besøgende, og det var en rekord. Og det er allerede nu tydeligt, at vi kommer op på et betydeligt større antal besøgende i dette år. Der er en del gengangere, og derfor er det vigtigt, at vi hele tiden udvikler udstillingen. I den forbindelse har vi fra Ørsted fået 2 VR-briller, hvor besøgende kan komme en tur i rummet med Andreas Mogensen, der undervejs fortæller om Ørsted og elektromagnetismen. Det er meget populært. I år har det ligeledes været en prioritet for os at få flere medlemmer, og det er gået forrygende. Vi har hen over foråret og sommeren fordoblet vores medlemstal til langt over 200. Det er vigtigt for os, at vores aktiviteter bakkes op af en solid medlemsbase. I år er det 200 år siden, at H.C. Ørsted stiftede Selskabet til Naturlærens Udbredelse, til dagligt kaldet SNU. Selskabet er stadig særdeles aktivt og åbner om 2 dage en stor udstilling i Rundetårn med titlen Fra forsker til folk. Og SNU udgiver ved samme lejlighed en jubilæumsbog, Naturvidenskabens ildsjæle, som ser således ud. Den kommer til at koste 300 kroner, og vi har allerede enkelte eksemplarer i vores udstilling. Men ellers kan den jo købes formentlig både i bogladen og ved SNU. At formidle naturvidenskab i Ørsteds ånd, det er noget særligt. Forfatteren til den store Ørsted-biografi fra 2009, Dan Charlie Christensen, han kaldte sit værk for naturens tankelæser. Og det er faktisk en meget sigende titel. Den måde, vi formidler Ørsted på i vores udstilling i Østergade, synes jeg er loyal over for Ørsted og Ørsteds tankeunivers. Men det er jo ingen hemmelighed efterhånden mere, at vi sammen med Fonden Langelands Elforsyning er i færd med at designe en ny udstilling i storskala model. Fonden har investeret i at engagere professionelle og erfarne aktører, der har andre store projekter på deres CV.
Det er desuden fondens plan at erhverve en ejendom, hvor i planerne kan realiseres. Processen med at forklare disse udstillingseksperter, hvad det egentlig er for et budskab, vi vil have frem, har egentlig været ganske interessant. Det var ikke svært at fortælle dem, hvad vi ikke ville have. Og vi vil ikke have en teoriseret udgave af H.C. Ørsted, og vi vil ikke have noget, der ligner Disneyland forlystelsescenter. Det svære er at finde ud af, hvad vi faktisk vil. Og det vi vil, det er at etablere et kulturelt fyrtårn, hvor Ørsteds natursyn bliver formidlet. At fortælle, at den kompasnål, der i 1820 bevægede sig, er natur på linje med smukke langelandske landskaber. Vi skal pirre nysgerrigheden hos de besøgende og perspektivere de ting, vi viser og siger. Udstillingen skal opfordre de besøgende til selv at lave forsøg, der giver svar på spørgsmål, de måske slet ikke har tænkt på at stille. Og vi lægger også vægt på, at der i udstillingen bliver et rum til fordybelse. Og ikke mindst ønsker vi at fortælle historien om den meget, meget farverige Ørsted-familie. I den sammenhæng først og fremmest selvfølgelig om de to brødre, Hans Christian Ørsted og Anders Sandø Ørsted. De var meget nært forbundne i livet, og det er en rigtig god idé også at huske dem sammen. Vi forventer at kunne præsentere et visionspapir i løbet af efteråret, og når oplægget er færdigt, er det planen at søge andre store fonde og midler til at gennemføre projektet. Ofte bliver store personligheders monumenter og centre opført i hovedstæderne. Men der er gode undtagelser. Martin Luthers liv og levned, det kan man studere i Wittenberg, og vores egen H.C. Andersen kan man gøre sig klogere på i Odense. Derfor er det for os meget naturligt, at et H.C. Ørsted Center skal ligge i fødebyen Rudkøbing. Der mangler svar på en del spørgsmål endnu. Hvor skal centret ligge? Hvad skal det koste? Hvornår er det færdigt? Det kan vi ikke svare ordentligt på i dag. Men én ting kan vi røbe. Navnet, det bliver Tankelynet. Et af Ørsteds 2000 nye danske ord. Ikke mindre end 33 af Ørsteds 2000 nye danske ord, det begynder med ordet tanke. Tankeeksperiment bruger vi ofte. Tankesværm var et af dem. Det kalder man nu tankemøller, tror jeg. Og tankeharmoni måtte jo nødvendigvis også være et Ørsted-ord. Ørsted skrev selv engang et vers til Andersens I Danmark er jeg født, og den starter med se tankelyn gik ud fra danske hjerner. Og Andersen skrev om Ørsted, du tråden fandt en bro for tankens lyn. Men hvad skal der så ske fra nu af og til tankelynen slår ned her i Rudkøbing? Det er på 5. år, at vores udstilling nu står midt i byen, takket være et meget flot sponsorat fra Superbrugsen. Men ingenting kan jo vare evigt, og vi skal finde en god overgangsløsning, da det er meget vigtigt for os, at udstillingen ikke lukker ned. Også det er jeg sikker på, at vi finder en god løsning på i løbet af efteråret. Til sidst vil jeg takke vores mere end 20 frivillige, hvis indsats er helt afgørende for, at vi har en udstilling om H.C. Ørsted i Rudkøbing. Også tak til samarbejdspartnere, det er kommunen, museet og det er Ørstedskolen. Det er særdeles glædeligt, at Ørstedskolen nu for alvor har fokus på Ørsted, og det var en stor fornøjelse i går, da I havde emnedag, at tage imod 5-6 af jeres skoleklasser. Der kommer flere i morgen og flere i næste uge, og det er vi rigtig glade for. Og til allersidst en stor tak til Nynne Prins, der gør et stort arbejde sammen med Henrik Thyssen fra Musikskolen for dette arrangement. Og til Anne Mette Søndergaard og hendes hold i Ørsted og Eva Bylov Nielsen på DTU for det store arbejde, de gør for at bistå priskomiteen med at finde frem til årets priser og legatmodtagere. Tak for ordet. Tak for det. Mine damer og herrer, jeg er utrolig glad for at kunne stå her igen i år og motivere årets prismodtagere og legatmodtagere.
Mit navn er Jakob Østergaard. I hverdagen er jeg professor på DTU, og jeg står her i dag, fordi jeg også er formand for den priskomité, som hvert år har den både vanskelige og ærefulde opgave at vælge årets prismodtagere og legatmodtagere. Komiteen er bredt sammensat med 7 personer med indsigt fra både forskningsverdenen og civilsamfundet, og som repræsenterer os både nationalt og lokalt her fra Langeland. Det er altid både en stor fornøjelse og en stor ære at få lov til at hædre nogle af Danmarks dygtigste forskere og formidlere. Det er også en stor fornøjelse at få lov til at uddele rejselegater. Det er meget meningsfuldt at få lov til at hjælpe nogle af Danmarks dygtigste og mest ambitiøse unge studerende, der gerne vil realisere drømmen om et studieophold ved et udenlandsk universitet. Og så er det ikke mindst en glæde, at vi samtidig kan hædre og holde H.C. Ørsteds navn i hævd ved at uddele priserne og rejselegaterne i hans navn. Ørsted er en af Danmarks mest betydeligste videnskabsmænd gennem tiderne. Hans opdagelse af elektromagnetismen for ca. 200 år siden er fundamentet for vores moderne samfund. Samtidig rakte hans interesser så langt ind i andre områder, og han blev en central person i den danske guldalder. Han kom til at sætte stort aftryk på det danske samfund, lige for opfindelsen af et stort antal danske ord, som Troels var inde på, som vi stadig bruger flittigt, til oprettelsen af den polytekniske læreanstalt, det nuværende DTU, og meget, meget mere. Vi har som sædvanligt en stribe uddelinger. Det opfatter 4 rejselegater, 2 forskertalentpriser og selvfølgelig hovedprisen, nemlig H.C. Ørsted-prisen. Og i år starter vi med uddelingen af H.C. Ørsted-prisen. Og inden jeg kommer til motivationen af årets prismodtager, lad mig først introducere prisen lidt. Prisen tildeles til en person som påskyndelse for dennes bidrag til at udvikle naturvidenskaben og gøre den tilgængelig for den brede offentlighed. Vi lægger derfor vægt på, at det er en person, som repræsenterer videnskaben i Danmark på internationalt højeste niveau, samtidig med, at det er en person, der ud over en dyb faglighed evner at formidle og sætte forskningen i perspektiv i samfundet. Præcis som Ørsted, der ikke blot var landets ledende naturvidenskabsmand på sin tid, med en bred international anerkendelse, men også havde et bredt syn på videnskaben og dens rolle. For eksempel så Ørsted en tæt sammenhæng mellem forskellige erkendelsesformer, blandt andet videnskaben, filosofi og kunst, og han påvirkede centrale skikkelser i sin samtid på fagområder langt uden for sit eget. I fundasen for H.C. Ørsted-prisen står der endvidere, at prisen skal være med til at synliggøre Ørsteds tilknytning til Rudkøbing og Langeland, og hædre H.C. Ørsteds betydning for naturvidenskab, teknik og kultur i vores tid. Det er derfor naturligt, at prisen bærer Ørsteds navn, og derfor vi uddeler den her på Ørsteds fødselsdag på det dejlige Langeland i Rudkøbing. Stedet, hvor han blev født den 14. august 1777 og voksede op tæt på, hvor vi befinder os lige nu. Ørsted-prisen består af et personligt legat på 50.000 kroner, som årets prismodtager har valgt at donere til Wild Nature Foundation. Det er en organisation, som arbejder med at beskytte verdens vilde natur og dyreliv. Samt en meget smuk og individuelt designet statuette af en sommerfugl, som står heroppe, som er fremstillet i sølv og emalje af den langelandske kunstner Sabine Marius. Med denne indledning lad mig motivere tildelingen af H.C. Ørsted-prisen 2024. Ørsted-prisen 2024 går til astronaut Andreas Mogensen. Det er med stor glæde, at vi tildeler Andreas Mogensen H.C. Ørsted-prisen for hans unikke bidrag til teknisk og naturvidenskabelig forskning, samt hans formidable indsats inden for formidling. Andreas Mogensen har ikke blot markeret sig som en pioner inden for rumfart,
men også som inspirator for kommende generationer. Andreas Mogensen blev den første dansker i rummet, da han i 2015 blev sendt til den internationale rumstation ISS som en del af ESA's IRIS-mission. Med en baggrund som civilingeniør og en Ph.D.-grad i rumfart fra University of Texas at Austin, har Andreas Mogensen bidraget væsentligt til rumforskning og teknologiudvikling. Hans arbejde har omfattet alt fra testflyvninger til avancerede eksperimenter i rummet, hvilket har udvidet vores forståelse af universet og teknologiernes muligheder. Og senest i 2023 blev hans bidrag anerkendt ved udnævnelsen til adjungeret professor ved DTU. Andreas' seneste mission, Hugin, var i 2023, hvor han den 26. august blev sendt op i Dragon Run-skibet ovenpå en Falcon 9-raket, og det var starten på godt et halvt års ophold i rummet. Her blev han den første ikke-amerikanske pilot på et amerikansk rumskib, SpaceX Crew 7, og han blev kommandør på ISS. Dette understreger Andreas' lederskab og tekniske ekspertise, og det har uden tvivl rod i Andreas' meget tiltalende væsen og hans evne til at samarbejde på tværs af internationale grænser og kulturer. Under sin mission har Andreas gennemført videnskabelige eksperimenter, der har udvidet vores forståelse inden for vidt forskellige områder, som f.eks. vandrensning, 3D-printing med metal og kæmpe lyn i jordens atmosfære. Men det er ikke kun hans tekniske bedrifter, der gør Andreas til en værdig modtager af Ørstedprisen. Hans rejse til rummet har ikke kun været en teknologisk bedrift, men også en kilde til en fascination og inspiration for mange, især børn og unge. Hans dedikation til formidling har haft en uvurderlig indflydelse på offentlighedens interesse og forståelse for naturvidenskab og teknologi. Han har inspireret utallige danske børn og unge til at interessere sig for disse områder. Andreas formår at bringe komplekse videnskabelige emner ned på jorden gennem sin omfattende formidling, som blandt andet sker ved engagerede foredrag, blogs og på sociale medier. Hans seneste mission til ISS har omfattet en række initiativer, der har haft til formål at inspirere og inddrage børn og unge i rumfartens fascinerende verden. Et udtryk for, at han i den grad har fat i de danske børn og unge, er hans følgere på de sociale medier, der tælles i 100.000 vis. Andreas har engang sagt, rumfart er en oplagt måde at inspirere især børn og unge på, fordi den taler til vores naturlige nysgerrighed og vores naturlige trang til at udforske vores omgivelser. Og det er ord med handling bag. Andreas har blandt andet været aktivt engageret sig i Videnskabsklubben, hvor han har skabt en direkte forbindelse mellem rumforskning og unge mennesker. I samarbejde med Danmarks Radio har Andreas med konkurrencen Mission Ultra Space inviteret skoleelever til at indsende forslag til eksperimenter, som han kunne udføre på ISS. Og Andreas har arbejdet med at synliggøre ISS bane over Danmark, for at gøre det muligt for børn og unge at følge rumstationen med det blotte øje. Så Andreas Mogensen er en sand pioner, og han er en rollemodel, hvis arbejde og engagement har haft en dybdegående indvirkning på både videnskaben og den brede offentlighed. Han er derfor en yderst velfortjent modtager af H.C. Ørstedprisen. Med andre ord, vi har med Andreas en meget værdig modtager, som til fulde opfylder kriterierne for at modtage H.C. Ørstedprisen. Stort tillykke, og så vil jeg gerne bede Andreas komme op sammen med Johs Nørgaard Fransen, som skal uddele prisen. Jeg vil sige et par ord til dig bagefter. Hjertelig tillykke. At få lov til at overrække dig prisen er en fantastisk ting. Jeg vil sige til dig, at H.C. Ørsted ville naturligvis have elsket dig. Men det ville H.C. Andersen også. H.C. Andersen skrev en lille samling, der hedder Billedbog uden billeder. Arbejdstitlen var Hvad månen så. Det er verdenslitteraturens første månefortælling. Månen fortæller, hvad den ser ned på jorden.
Og det har du jo også fortalt. Lidt senere skrev H.C. Andersen en historie, der hed Lykkens kalosker, altså Lykkens galosje og overtrækssko, som blandt andet handler om en vægter, der får de her sko på. Og når du tænker noget, så går det i opfyldelse. Han tænker, sikkert over en flot måne, der vil jeg gerne op smut, så stod han deroppe. Og så siger han, månen er jo blød som sne i overfladen. Det samme gentog Buzz Aldrin, da han var deroppe. Det var en helt anden sag. Endnu en gang, hjertelig tillykke. Tusind tak. Og næste programpunkt er, at Andreas, nu når han lige er kommet af med priserne dernede, vil give en festforelæsning. Jamen, god formiddag, og tusind tak for den her fornemme ære. Da jeg så sommerfuglen stå her i morges, da jeg kom ind, så kunne jeg med det samme genkende det billede, der er blevet brugt til, eller som inspiration til farvelægning. Så det er jeg meget, meget imponeret over. Og det er en stor ære at kunne stå her i dag, og ikke alene modtage prisen, men også at få lov til at dele med jer alle sammen min egen fascination for rummet og for rumforskning. Det er i min mening det allermest spændende, man kan beskæftige sig med. Og det synes jeg, man kan se på det her billede, eller i hvert fald er det her billede et godt eksempel på, hvad det er, jeg finder så fascinerende ved rummet og ved rumforskning. Og nu hørte vi tidligere om UFO'er, og det har måske også lidt at gøre med det her billede. Fordi fra rumstationen, når man er på nattesiden af jorden, og man slukker lyset deroppe, og man giver sine øjne nogle få sekunder til at vende sig til mørket, jamen så ser man milliarder og milliarder af stjerner. Og det synes jeg er virkelig imponerende. Og det sætter i hvert fald i mig mange tanker i gang, fordi når man ser de her milliarder stjerner, så kan jeg i hvert fald ikke undgå at få en fornemmelse for, at universet er uendeligt stort, eller næsten uendeligt stort. Og det synes jeg, det er spændende, fordi når noget er så stort, næsten uendeligt stort som universet, så må det også betyde, at der er så mange spændende opdagelser, der venter os i fremtiden. Så mange spændende muligheder derude. Og det sætter jo fantasien fri, og man har mulighed for at forestille sig liv, for eksempel derude. UFO'er. Måske ikke UFO'er, der har besøgt os her på jorden, men der må der være noget derude. Altså, vi ved i dag, at der formentlig er planeter og mange af stjernerne i Mælkevejen. Og det vil så sige, at hvis der er milliarder af stjerner i Mælkevejen, så er der formentlig også milliarder af planeter. Og det synes jeg er fascinerende, fordi hvad gemmer sig på de planeter? Og kan det virkelig passe, at jorden er den eneste planet med liv på? Det tror jeg simpelthen ikke. Så det er, hvad jeg selv synes er så fascinerende ved rummet. Det er, hvad der begejstrer mig, og som jeg også tror tiltrækker så mange mennesker, især børn og unge, nemlig den her nysgerrighed, som vi også hørte lidt om tidligere. Den her trang til at forstå, hvad det er, vi er en del af, hvor vi kommer fra, hvor vi er på vej hen. Og selvom det kan virke lang tid siden, at vi sidst var på månen, det var jo i 1972, det er mere end 50 år siden, og når vi tænker på vores egen menneskealder, så er det jo lang tid, 50 år. Men set i den kosmiske tid, så er 50 år absolut ingenting. Og vi er også derfor kun stadigvæk i startfasen af at udforske rummet. Så jeg er sikker på, at der venter os rigtig mange spændende opdagelser i rummet i fremtiden. Men rumfart og rumforskning er også langt mere end det, vi kan se, når vi kigger op på nattehimlen. Rumfart og rumforskning er langt mere end bare stjerner, planeter, galakser og sorte huller. For rumfart og rumforskning, det handler i lige så høj grad om jorden, om vores eget hjem. Og det er noget, vi ofte glemmer. Men det er noget, vi skal have i tankerne, fordi mange af os spørger,
hvad skal vi bruge penge på rumforskning for, når vi har så mange problemer på jorden? Skal vi ikke hellere koncentrere os om jorden? Men rumfart og rumforskning, det handler i lige så høj grad, eller nogle gange der i højere grad, om jorden. Og det håber jeg kan overbevise jer om i dag. Fordi som man også ser på det her billede, så er jorden en del af rummet. Og det var noget, vi blev opmærksom på helt tilbage i 1968, da de første mennesker nogensinde rejste mod rundt om bagsiden af månen, og så kom frem igen. Så kunne de se jorden stå op. På samme måde som vi kan se solen stå op her fra jorden. Og så tog de det her ikoniske billede, Earthrise. Og det var første gang, de mennesker nogensinde havde set vores planet som sådan en klode svævende i rummet. Alle jordens mennesker på nær de 3 astronauter ombord på Apollo 8 rumskibet er med på det her billede, for de befinder sig alle sammen på jorden. Apollo-missionerne, det var også det, der var med til at vække min egen begejstring for rumfart og rumforskning. Det var det, der vækkede min drøm om at blive astronaut. Som barn kunne jeg ikke forestille mig noget mere spændende, end at få lov til at gå rundt på månen og udforske månen. Altså, det var et ægte eventyr, en ægte opdagelsesrejse, Apollo-astronauterne var på. Det var i midt-80'erne, slutningen af 80'erne, at jeg i 4., 5. og 6. klasse begyndte at lære om de amerikanske astronauter og om Apollo-missionerne. Det var også nogenlunde samtidig med, at filmen Top Gun med Tom Cruise kom ud, og den synes jeg også var enormt fascinerende. Så jeg drømte også om at blive jægerpilot, og det passede egentlig fint ind i den her drøm om at blive astronaut, fordi traditionelt set, eller historisk set, så startede astronauter deres karriere som jægerpiloter, så blev de testpiloter, og så blev de astronauter. Og det forestillede jeg mig også, at jeg ville følge den vej. Men som årene gik, der begyndte jeg også at blive fascineret af naturvidenskab og forskning. Fordi det er også en måde at gå på opdagelse i vores verden på. Så man kan rejse ud som astronauter og fysisk gå på opdagelse, men man kan også igennem sit laboratorie, som H.C. Ørsted gjorde, gå på opdagelse i naturens verden ved at forske. Og det synes jeg var enormt spændende. Og så indså jeg, at hvis jeg blev pilot, og så ikke endte med at blive astronaut, chancen for at blive astronaut var jo meget, meget lille, jamen så ville jeg være pilot resten af mit liv sikkert. Og det ville jeg ikke. Jeg ville gerne arbejde med naturvidenskab, og især med rumfart og rumforskning. Så jeg opgav min drøm om at blive jægerpilot, og så blev jeg så rumfartsingeniør i stedet for. Fordi så tænkte jeg, så kan de mindste være med til at udvikle satellitter og rumskibe, og så sende dem ud i rummet, hvis jeg ikke selv kunne blive sendt afsted. Og det gjorde jeg så. Jeg blev rumfartsingeniør, og så skete der noget lidt interessant, da jeg blev færdiguddannet som civilingeniør. Der var ikke rigtig nogen jobs, interessante jobs inden for rumfartsindustrien. Og jeg valgte så at blive ingeniør ude på en borerig ude på havet, og hvor jeg så skulle lede efter olie. Og jeg kan huske, at jeg var til jobsamtale med firmaet Schlumberger, og de så lidt skeptisk på mit CV og spurgte, er det virkelig noget, du gerne vil? Og så sagde jeg, jamen altså, så længe I sender mig et eller andet spændende sted hen, så vil jeg gerne. Og de sendte mig så til Congo og Angola, og der fik jeg så lov til at arbejde. Fordi det her med at rejse er også noget, der altid har tiltrukket mig igen, fordi det er jo forbundet med eventyr og opdagelsesrejse. Men det interessante er, at hvis jeg ikke havde taget den chance, hvis jeg ikke havde taget det job i olieindustrien, så var jeg nok aldrig blevet valgt som astronaut. Og det er fordi, så havde jeg nok ikke haft den nødvendige praktiske eller operationelle erfaring, som astronauter også skal have. Man skal have en teknisk og naturvidenskabelig baggrund, men man skal også have noget praktisk erfaring. Fordi det at arbejde og bo ombord på en rumstation, det kræver altså også noget mere end bare en akademisk uddannelse. Og det synes jeg, det er noget, der ofte går lidt tabt. Min historie bliver ofte præsenteret som, jeg havde en drøm, og så gik jeg målrettet efter den drøm. Og det gjorde jeg til dels også, men jeg greb også de chancer, der opstod. Og det synes jeg, det er vigtigt, fordi det er svært at forudsige,
hvilken vej, der leder en mod målet. Jeg synes, man skal være fleksibel. Jeg synes, man skal gribe de chancer, der opstår i livet, fordi man ved aldrig, hvad det er, der leder en i mål. Og i mit tilfælde havde jeg ikke taget de år og arbejdet ude på en borerig, jamen så var jeg sikkert aldrig blevet valgt som astronaut. Men det gjorde jeg så heldigvis i 2009, da ESA, den europæiske rumorganisation, søgte nye astronauter, og jeg blev sammen med 5 andre valgt til astronaut, og så var jeg på min første mission i 2015. Og jeg har altså arbejdet for ESA, den europæiske rumorganisation, lige siden da. Og ESA er en rigtig, rigtig spændende organisation at arbejde for. Vi laver rigtig mange spændende ting, udover at sende astronauter i rummet. Man kan sådan set opdele vores aktiviteter i 4 forskellige søjler. Længst til venstre, der har vi det, vi normalt forbinder med rumfart. Det vil sige udforskning af solsystemet, udforskning af universet ved hjælp af rumteleskoper som Hubble og James Webb. Vi har robotbiler, vi sender til Mars. Vi har astronauter, vi sender op til den internationale rumstation. Men det er altså kun en del, og det er faktisk en lille del, der kun udgør 20% cirka af vores årlige budget. Langt størstedelen af vores arbejde i ESA, det går på den her søjle, vi kalder applications, som faktisk er jordbaserede serviceydelser. Det er blandt andet satellitkommunikation, satellitnavigation, og så er det også jordobservation. Og jordobservation udgør faktisk det allerstørste program i ESA. Det er lidt over 30% af vores årlige budget, vi bruger på jordobservationssatellitter. Altså satellitter, der kredser om jorden og studerer jorden og giver os den viden eller den data, vi har behov for at kunne forstå, hvordan vores jord bliver påvirket af sådan nogle ting som solen, men selvfølgelig også os mennesker på godt og ondt. Så jordobservation, satellitnavigation, satellitkommunikation spiller en kæmpe rolle i vores moderne samfund, og det er noget, der vil vokse. I kender alle sammen, som jeg sagde, sikkert til satellitkommunikation og navigation, men det næste store skridt, det bliver data fra jordobservationssatellitter, som vi kan bruge næsten i real time til for eksempel katastrofeovervågning, til overvågning og effektivisering af skibstrafik, flytrafik, byplanlægning, og så videre, og så videre. Præcisionslandbrug. Så det er noget, der vil vokse meget, meget i den kommende tid. Og selvfølgelig, jo mere afhængig vi bliver af netværk af satellitter, der kredser om jorden, desto mere skal vi så også passe på de her netværk, fordi de kan være skrøbelige. Det vil sige, at vi har også en søjle, der fokuserer på beskyttelse af satellitter, beskyttelse fra for eksempel solstorme, hvor højenergi, altså partikler, elektroner, atomer, protoner med høj energi fra solen kan ødelægge de her satellitter. Og selvfølgelig også beskyttelse fra rumskrot. Rumskrot bliver et større og større problem, jo flere satellitter vi sender i vejret i rummet. Og så selvfølgelig også overvågning af asteroider og kometer, der selvfølgelig også udgør en fare for jorden. Og så til sidst, for overhovedet at kunne have et rumprogram, så er man nødt til at have løfteraketter til at sende dem i rummet og kontrolcenter til at styre dem fra. Så det er de aktiviteter, vi arbejder med hos ESA. Og som sagt, så udgør jordobservation satellitter den allerstørste bid på lidt over 30% af vores årlige budget. Og her bare et eksempel på nogle af de forskellige satellitter, vi har, der studerer jorden. Og det er alt fra den danskledede Swarm-mission, der studerer jordens magnetfelt, til GOGI, der studerer tyngdefeltet, og så andre satellitter, der studerer skyerne, havisen, indlandsisen, gletsjere, til saltindholdet af verdenshavene og vandindholdet af jorden. Og de satellitter, det er dem, der skal gøre os klogere på vores planet og give os den viden, der blandt andet kan få betydning for vores forståelse for klimaændringer og hvordan jorden måske vil ændre sig i de kommende år. Men det er ikke kun
jordobservationssatellitter, der kan gøre os klogere på jorden. Det kan vores studier af andre planeter også. Og det lyder måske underligt, men der er god grund til også at studere vores naboplaneter. Og forhåbentlig om et års tid eller 2, så vil den her europæiske robotbil lande på Mars, og så vil den køre rundt og lede efter både tegn på vand og tegn på liv. Og grund til, at det er så spændende at studere Mars, jamen det kan man blandt andet se fra det her kort. Et af de mest spændende kort, vi har af Mars. Det er et kort, der viser overfladehøjden, eller forskellen på overfladehøjden. Og her svarer de blå farver til lavtliggende områder, og så de røde og gule og hvide til højtliggende områder. Så vi kan blandt andet se 3 kæmpe vulkaner her i hvidt, og så hele solsystemets allerstørste vulkan, Olympus Mons, lige her. Men det, der også er virkelig spændende ved Mars, det er, at der er en tydelig forskel på den nordlige halvkugle og den sydlige halvkugle. Den nordlige halvkugle består hovedsageligt af lavtliggende områder, hvorimod den sydlige halvkugle består af højtliggende områder. Og nu er det så farvet blåt her, og det leder selvfølgelig tankerne hen på vand. Og det kunne faktisk godt være, at der har været et stort hav på den nordlige halvkugle. Fordi noget andet, man også lægger mærke til, når man kigger godt efter, det er, at på den nordlige halvkugle, der er ikke særlig mange kratere. Derimod på den sydlige halvkugle er der masser af kratere. Statistisk set, så burde der være lige så mange kratere, både på den nordlige og den sydlige halvkugle. Og det vil sige, at der har været et eller andet, der har visket kraterne ud, præcis som her på jorden. Altså her på jorden, hvis vi går ud i naturen, så ser vi ikke særlig mange kratere. Og det gør vi ikke blandt andet, fordi der er vind og vand og regnvejr, der er med til at viske kraterne ud efter de formet. Der er nogle få kratere stadigvæk på jorden, men der er ikke særlig mange. Derimod minder den sydlige halvkugle af Mars os meget om månen. Og på månen er der nemlig mange krater, fordi der ikke er noget vejr. Der er ikke noget vand til at viske kraterne ud. Og det må jo så betyde, at der har været noget vand heroppe engang. Og det er spændende, for det betyder, at Mars har gået fra at være en planet, der på mange måder har lignet Jorden for nogle milliarder år siden. Det vil sige, at Mars har haft en tyk atmosfære, der har gjort, at der har været varmt nok til, at der kan have været flydende vand på overfladen. Den atmosfære er på en eller anden måde forsvundet, og Mars er i dag blevet til en kold og tør planet. Og det vil sige, at ved at studere Mars, så bliver vi også klogere på Jorden. Fordi lige nu så har vi kun Jorden at se på, og det er meget svært at udregne eller forstå, hvad mulighederne er, når du kun har et eksempel at kigge på. Men når du så samtidig kan studere Mars og for eksempel også Venus, jamen så har du pludselig nogle idéer til, hvordan Jorden også kan ændre sig med tiden. Venus er jo så gået den modsatte vej. Venus har fået der har måske også engang været vand på Venus, men i dag så har Venus fået sådan utrolig en tyk atmosfære bestående hovedsageligt af CO2, der gør, at alt vandet er fordampet, og at overfladetemperaturen på overfladen er måske 400 grader. Altså det er virkelig et helvede på overfladen af Venus, netop på grund af den drivhuseffekt. Så igen noget, der har stor relevans for vores studier af Jorden. Men mit arbejde har selvfølgelig fokuseret sig på den internationale rumstation, som er vores laboratorie i rummet, og hvor jeg nu har haft mulighed for at arbejde af 2 omgange. Jeg må indrømme, så snart jeg landede i 2015 efter min første mission, der vidste jeg, at jeg ville afsted igen, fordi rumstationen det er så et utroligt sted at få lov til at arbejde. Mange mennesker spørger mig også, om man ikke er klaustrofobisk, eller man ikke bliver klaustrofobisk, når man bliver sendt i rummet. Og det kan jeg sige, det gør man ikke, for rumstationen er enormt stor. Altså vi er 7 mennesker på en rumstation med en længde på 80 meter, og der er masser af plads til os alle sammen. Rumstationen er også ved at være lidt gammel. Det første modul blev sendt op i 1998. Og det første hold af astronauter flyttede ombord i november 2000. Og det vil sige, at i snart 24 år har vi haft astronauter ombord på rumstationen. Altså der har ikke været en eneste dag
i snart 24 år, hvor vi ikke har haft astronauter ombord på rumstationen. Og det synes jeg i sig selv er bemærkelsesværdigt. Det synes jeg virkelig er imponerende. Og jeg havde så den fornøjelse af at være kommandør for den 70. 20. ekspedition. Den her ekspedition, der går helt tilbage, eller der strækker sig helt tilbage til den allerførste ekspedition, Expedition 1, der startede som sagt i november 2000. Og vi var en international besætning på 7. Der var 2 amerikanske NASA-astronauter, 3 russiske kosmonauter, en japansk astronaut og så mig selv. Og derudover så fik vi også besøg af en privat mission, Axiom 3-missionen, der blandt andet bragte min svenske ESA-kollega Markus Wandt op på rumstationen, samt en italiensk astronaut og den første tyrkiske astronaut. De besøgte os i 2,5 uger cirka, men hovedbesætningen det var os 7, og hvor jeg havde fornøjelsen af at være kommandør. Jeg havde også fornøjelsen af at være pilot ombord på Dragon-rumskibet, vi blev sendt op med, og som vi landede med igen. Og det var virkelig, virkelig spændende. Første mission, der blev jeg sendt op med Soyuz-rumskibet, det russiske rumskib, der blev udviklet i 1960'erne og 1970'erne. Et gammelt rumskib, kan man sige, men meget, meget robust og kendt rumskib, fordi det har været i brug så lang tid. Men gammelt forstået på den måde, at der er masser af ventiler og knapper og håndtag, man skal dreje på og så videre, for at få det til at fungere. Dragon-rumskibet er blevet udviklet inden for de sidste 10 år, og det vil sige, at det minder meget mere om en moderne Tesla med fladskærme, som I også kan se på det her billede. Så virkelig interessant at få mulighed for at flyve på 2 forskellige rumskibe. Og her kan vi se Dragon-rumskibet her på forenden af rumstationen koblet på. Sådan ser Dragon-rumskibet ud. Og så selvfølgelig resten af rumstationen med solpanelerne, radiatorerne og så vores store robotarm. Rumstationen er først og fremmest et laboratorie, hvor vi kan lave rigtig meget spændende forskning. Og det er forskning inden for alt, hvad man kan forestille sig. Fysik, kemi, biologi, fysiologi osv. osv. Og grund til, at det er så spændende at lave forskning ombord på rumstationen, det er, fordi at vi kan undersøge, hvordan fysiske processer, kemiske processer, biologiske processer opfører sig uden tyngdekraft. Tyngdekraften er en meget stærk kraft, der ofte overskygger de mindre kræfter. Og det betyder altså, at når vi tager ud i rummet, jamen, så har vi mulighed for at få en dybere indsigt i mange forskellige processer. Men det er selvfølgelig ikke kun de videnskabelige forsøg, der er vægtløse. Det er alt, også os selv, alt vores mad, vores drikke. Så man skal være lidt forsigtig, når man arbejder deroppe, fordi ting har det med at flyve væk og hurtigt forsvinde. Her er det juice fra vores poser. Alt drikkevarer kommer i poser, og så drikker vi ved hjælp af sugerør, fordi væsker bliver selvfølgelig ikke i et glas eller et krus. Men bare for at illustrere, hvad det vil sige at være vægtløs. Der er en lille boble, der er ved at forsvinde. Ja, man bliver nogle gange lidt barnagtig, når man er ombord på rumstationen. Men vi er der først og fremmest for at arbejde og forske. Og der er utrolig mange spændende ting, vi forsker i. Og jeg vil bare nævne et par enkelte eksempler af den forskning.
Først og fremmest er der den fysiologiske forskning, hvor vi selv lægger krop til. Altså vi er selv forsøgspersoner deroppe, og det er med det formål at blandt andet at studere, hvordan vores kroppe bliver påvirket af at være i rummet. Og det er selvfølgelig med henblik på at kunne rejse længere ud i rummet, en dag forhåbentlig hele vejen til Mars. Og der er altså tale om en mission, der kommer til at vare mellem 2 og 3 år, og der er det vigtigt for os at forstå, hvordan vores kroppe bliver påvirket af sådan en lang rumrejse. Men det, der så også er spændende, det er, at det giver os viden, vi kan bruge her på jorden. I det her tilfælde, der studerede vi vores immunforsvar. Altså vi ved, at vores immunforsvar bliver påvirket af stress, for eksempel. Og det betyder ikke kun at være mental stress, men også fysisk stress. Og vi astronauter bliver meget stresset, når vi er i rummet. Altså ikke sådan traditionelt mentalt stresset, men det er bare det, at vi opholder os på rumstationen. Et isoleret område, hvor vi er væk fra vores familie og venner i et halvt år ad gangen, i en uvant situation, hvor vi er vægtløse, vores kroppe svæver. Så det er med til, at vi oplever stress, og det påvirker vores immunforsvar. Og det er så oplagt at studere, hvordan vores immunforsvar bliver påvirket, så vi også kan hjælpe folk her på jorden, der selvfølgelig også bliver stresset og på den måde oplever et svækket immunforsvar. Og så er der nogle eksperimenter, som er næsten science fiction-agtige. Vi har flere forskellige 3D-printer, men vi har blandt andet den her biologiske 3D-printer, der bruger menneskeceller. Og vores forsøg gik ud på at printe et mini-hjerte, altså et mini-organ. Det lykkedes ikke helt, men det er et rigtig spændende forsøg, som vil fortsætte i mange år endnu på rumstationen. Tanken er, at man måske en dag i fremtiden vil kunne printe menneskelige organer i rummet, og så bruge dem her på jorden til transplantationer, så man ikke er så afhængig af donorer. Grunden til, at det kan lade sig gøre i rummet, det er, fordi hvis du i et laboratorium her på jorden gerne vil studere celler, der vokser, jamen så er det meget svært at få dem til at vokse i 3 dimensioner. Typisk så ligger cellerne sig på overfladen af en petriskål, og så danner de en 2-dimensionel hinde. Og det er simpelthen fordi, de bliver påvirket af tyngdekraften. Men i rummet, fordi de er vægtløse, jamen så kan de vokse eller arrangere sig i en 3-dimensionel struktur, præcis som de gør i vores kroppe. Så er det meget lettere at få dem til at danne et menneskeligt organ. Rigtig, rigtig spændende forskning. Og selvfølgelig planter er også noget, vi dyrker ombord på rumstationen. Både med henblik på måske en dag i fremtiden at kunne dyrke afgrøder i rummet, som vi kan spise, fordi vi selvfølgelig ikke har frisk frugt og grønt normalt deroppe, men også fordi de måske en dag kan indgå i vores life support systemer. Altså planter her på jorden, de bruger jo den CO2, vi udånder og genererer den ilt, vi har behov for. Så man kunne måske også bruge planter i et meget mere bæredygtigt system ombord på rumstationen. Og netop den her idé med bæredygtighed, det er normalt ikke noget, man forbinder med rumfart, men det er faktisk en vigtig del af den, ikke alene forskning, men også vores tilværelse ombord på rumstationen, fordi vi er dybt afhængige af forsyninger fra jorden. Og for at gøre os mindre afhængige, så har vi behov for at være mere bæredygtige. Så allerede i dag, der genbruger vi helt op til 95% af alt vores vand ombord på rumstationen. Det vil sige, at alt vores urin bliver samlet sammen med vores sved og alt andet luftfugtighed i luften, bliver samlet sammen, bliver renset og bliver lavet til drikkevand igen. Og her har jeg mulighed for at teste noget dansk teknologi, der kan rense drikkevand eller spildevand på en lidt anderledes måde. I stedet for at bruge kemikalier og energi, jamen så bruger det proteiner i en membran, der kun tillader vandmolekyler at passere igennem. Det er en videreudvikling af noget teknologi, jeg også testet på min første mission. Men det er netop det her med bæredygtighed og genbrugelighed er utrolig vigtigt. Og jo længere vi kommer ud i rummet, altså hvis vi skal have en base på månen, og en dag en base på Mars, jamen så vil bæredygtighed spille en nøglerolle. Og det er jo rigtig, rigtig spændende, fordi bæredygtighed er jo også noget, vi har stor fokus på her på jorden. Og så også en anden form for 3D-printer, havde jeg mulighed for at teste en 3D-printer til metal. Igen i et forsøg på at gøre os mere
uafhængige fra jorden. Altså en dag i fremtiden, hvis vi kunne printe vores eget værktøj, for eksempel vores eget grej deroppe, så ville vi kunne blive meget mere uafhængige af forsyninger fra jorden. Og måske en dag på månen, så kan man også bruge månestøv til for eksempel at printe selve modulet eller månebasen. Der er mange forskellige forskningsforsøg, der går ud på at bruge noget, der ligner månestøv til at kunne 3D-printe beboelsesmoduler på månen. Og så til sidst, i og med at vi bliver så påvirket af at være i rummet, blandt andet mister vi muskelmasse og knoglemasse, jamen så motionerer vi 2 timer hver dag, og det gør vi blandt andet på en cykel, som I kan se på det her billede. Og det spændende på min mission, det var, at jeg havde fået et par VR-briller med op på rumstationen, som jeg kunne koble til cyklen. VR-briller, der indeholdt flere forskellige cykelruter rundt omkring i Danmark. Og så kunne jeg så sidde i en halv time, 45 minutter ombord på rumstationen, og så cykle rundt i den danske natur. Og det var en af mine yndlingsaktiviteter, fordi det var bare skønt at få sådan en halv times break i løbet af dagen, og ikke at skulle sidde og kigge ind i en laboratorievæg, men så kunne cykle for eksempel rundt i Salling Bakker, og lytte til fuglene kvidre, lytte til vinden blæse gennem træerne, og føle, at jeg var ude i naturen. Et fantastisk eksperiment, jeg fik lov til at udføre. Og det endte med, at jeg brugte dem hver gang, jeg skulle motionere. Så tog jeg brillerne på, selvom det ikke var krævet som en del af forsøget. Grunden til, grunden til, det er så sjovt at være på rumstationen, men også grunden til, at vi mister muskelmasse og knoglemasse, hvis vi ikke motionerer, det er, fordi det kræver absolut ingen energi og ingen muskler at bevæge sig. Bare det mindste lille skub, så flyver man ned gennem rumstationen som Superman. Og det er bare en vidunderlig følelse af frihed. Og som I kan se, så kræver det jo absolut ingenting at flyve. Det eneste er, at man skal lige huske at gribe fat i det sidste håndtag, inden man rammer væggen, fordi det er meget svært at bremse sig. Og som I kan se, så er der også masser af rod ombord på rumstationen. Det er måske lidt strengt at kalde det rod, men kabler, computer, alt muligt grej er sat rundt. Så man skal også være sikker på, at man lige flyver ned gennem midten af rumstationen, så man ikke hænger fast i noget. En anden ting, planen var, at jeg skulle have været på rumvandring under min rumvandring, men vi skulle have været på en anden rumvandring, som jeg skulle have deltaget i. Den blev desværre aflyst, selvom vi var fuldstændig klar. Altså, vi havde testet vores rumdragter inde i luftslusen, vi havde klargjort vores værktøj. Hele planen var parat, og vi havde gennemgået den. Men dagen inden, altså morgenen inden vi skulle have været på rumvandring, så fik vi at vide, at den desværre var blevet udskudt eller aflyst. Den er så stadig ikke blevet udført. NASA tænker på at udføre den her senere i løbet af efteråret i år. Men den blev aflyst af grund liter rumvandring. Og netop det her med rumskrot er en betydelig risiko, når man rejser ud i rummet. Det her det er et billede, jeg har taget af vores robotarm, hvor man kan se det her hul, der blev skabt for, jeg tror det var tilbage i 2021, da
da robotarmen blev ramt af et stykke rumskrot, eller det har sikkert bare været et lille bitte sandkorn på måske 1,5 millimeter størrelse, men fordi vi bevæger os med 28.000 km i timen, så kan selv et lille sandkorn på 1 eller 2 millimeter altså skabe et kæmpe hul. Og som sagt, så er det også noget, vi er blevet mere bevidste om. Der er nu, når man sender satellitter i rummet, så skal man også have en plan for, hvordan man skaffer sig af med satellitterne, så det ikke bliver til yderligere rumskrot, fordi det er til fare, ikke kun for astronauter, men for os alle de satellitter, der giver os kommunikationsevner, navigation og selvfølgelig også jordobservation. Så det er noget, vi arbejder meget bevidst med også. Men ellers, da jeg ikke arbejdede, eller selv en gang imellem, da jeg arbejdede blandt andet med at tage billeder af de her kæmpe lyn, vi også hørte om lidt tidligere, der fik jeg også lov til at sidde ude i Cupola, vores vinduesmodul, når jeg skulle tage billeder af lyn, også billeder af månen til et andet dansk forskningsprojekt. Men altså, når jeg ikke arbejdede, så elskede jeg også at sidde ude i Cupola og kigge ned på vores smukke blå planet og også ud på himmelrummet. Fordi det er det er verdens bedste udkigspost, kan jeg godt sige. Man kan se så mange vidunderlige, fantastiske, spændende ting deroppe fra, og med et godt kamera og en god zoomlinse, jamen så kan man virkelig tage nogle imponerende billeder. Og det, der også gør Cupola så spændende, det er, at man får en fornemmelse for, at man ser hele jordkloden. Jeg viste det billede tidligere, Earthrise, taget fra i 1968 af Apollo 8, hvor man så jorden hænge som sådan en kugle, eller svæve som en kugle i rummet. Altså man skal mange tusindvis af kilometer ud i rummet på vej mod månen, før man kan se jorden som sådan en kugle ud gennem bare et vindue. Rumstationen er kun i en højde på ca. 400 km, og i den højde der er jorden stadigvæk så enormt stor, at hvis du bare kigger ud af et enkelt vindue, jamen så ser du sådan en lille del af jorden, at det ofte er umuligt at genkende, hvad det er, du kigger ned på. Altså for eksempel det her billede er jeg ikke engang sikker på, hvad det er. Det er noget i Adriaterhavet, tror jeg, omkring Grækenland eller Tyrkiet, men det er svært at se. En anden lille skæg detalje. Her har vi et af de ubemandede forsyningsfartøjer, der bliver sendt op til os, der ikke selv kan koble sig automatisk på rumstationen. Og så er vi i gang med at styre robotarmen. Man kan lige se enden af robotarmen komme ind i billedet her. Og der er vi så i gang med at gribe fat i det her forsyningsfartøj og koble det manuelt på rumstationen. Men det, der gør Cupola så fantastisk, det er, at det består af 7 vinduer, som skaber en kuppel, så man også kan ikke alene kigge direkte ned på jorden, men altså også kigge ud mod horisonten. Og så får man en fornemmelse af, at man ser det samme, som Apollo-astronauterne så, netop den her kugle svævende i rummet. Og der er rigtig mange spændende ting at se. Nu nævnte jeg før, at man ser ikke særlig mange krater på jorden, men man ser dog nogle få, blandt andet det her krater, der hedder Manacogwan-krateret, der ligger i det nordøstlige Canada. Et krater, der blev skabt for cirka 200 millioner år siden, da en asteroide eller komet ramte ned i jorden og skabte den her skægge sø med noget land i midten. Et krater. Det her krater har en diameter på cirka 70 kilometer, og det er meget, meget tydeligt fra rummet. Og så bare de detaljer. Altså nu nævnte jeg lidt, hvad man kunne bruge jordobservationssatellitter til, altså overvågning af fly og skibstrafik, byplanlægning osv. osv. Det her billede, det er Buenos Aires i Argentina her i midten. Vi har Montevideo i Uruguay her, og så de 2 floder, der møder og skaber det her 300 km lange havbugt, der så leder ud til Atlanterhavet, det turkisblå hav. Og så heroppe kan man ane alle de her firkanter, som jo er marker fra landbruget. Det giver lidt en idé om, hvad vi kan bruge satellitdata til, når vi for eksempel skal planlægge opførelse af byer eller udvidelse af byer osv. Og som sagt, i gangen imellem er man bare utrolig heldig. En dag fløj jeg forbi Cupola-vinduet og kiggede ud og så de her 4 vulkanøer i Stillehavet og helt op ved Alaska stikker op over skyerne. Altså skylaget lå så lavt, at det bevægede sig ind imellem
vulkanøerne, og så kunne man se istoppene på de her vulkaner stritte op igennem skyerne. Vulkaner og vulkankrater og krater generelt var noget, der virkelig fascinerede mig under missioner. Jeg elskede at tage billeder af dem. Det her det er et billede af Saudi-Arabien. Jeg har aldrig forbundet Saudi-Arabien med vulkansk aktivitet, men der er altså et stort område af Saudi-Arabien, hvor de har haft utrolig meget vulkansk aktivitet, og det kan man se fra alle de her krater, små vulkaner. Virkelig, virkelig imponerende. Og så også en anden dag igen, jeg var i gang med at arbejde og fløj forbi Cupola, og så tænkte jeg, jeg tager altså lige 1 minut eller 2 og kigger ud af vinduet, selvom jeg har travlt med at arbejde. Og det er jeg glad for, at jeg gjorde, for på det tidspunkt, der fløj vi over Tyrkiet, og der så jeg så det her fantastiske vulkankrater også. Et kæmpe, kæmpe vulkankrater. Så stort, at der faktisk er en sø her i bunden. Det ligner en skygge, men det er faktisk en sø i bunden af krateret. Og så noget, som jeg heller ikke havde forventet at se, det var isbjerge. Men da det blev efterår i den nordlige halvkugle, det vil sige sommer i den sydlige halvkugle, så begyndte jeg også at kunne se sådan små hvide prikker. Og jeg tænkte, det ligner det ikke rigtig skyer. Og så zoomede jeg ind med mit kamera, og så var det altså isbjerge. Og som det blev varmere og varmere, jamen så faldt der også større og større isbjerger af den antarktiske ice shelf, blandt andet det her kæmpe, kæmpe isbjerg her. Altså bare for at sammenligne det her, det er de sydgeorgiske øer. Altså det her isbjerg er jo enormt stort, og det kunne vi så meget, meget let se med det blotte øje fra rumstationen. Meget imponerende. Og så må jeg også indrømme, at jeg tog lidt fejl efter min første mission. Da jeg vendte hjem efter min første mission, så sagde jeg, at man kunne ikke se menneskeskabte strukturer med det blotte øje. Og det kan man sådan set heller ikke rigtigt, men hvis du ved, hvad du skal kigge efter, så kan du godt få øje på noget, der er menneskeskabt. Altså blandt andet lige linjer som sådan en vej her. Hvis du ser en lige linje fra rummet, eller en cirkel fra rummet, så er der en god chance for, at det er menneskeskabt, fordi naturen har det med ikke at skabe lige linjer eller perfekte cirkler. Og hvis du så tager dit kamera og zoomer ind, jamen så kan du igen se rigtig spændende ting. Det her det er en kraftværk med solenergi i Kalifornien, det sydlige Kalifornien. Her ser vi solceller, traditionelle solceller. Nu skal jeg lige tilbage. Hvis jeg kan. Nu er den hoppet helt ud. 2 sekunder. Men altså heroppe ser vi traditionelle solceller, men så hernede, der ser vi en anden form for kraftværk. Det er spejle, der er arrangeret i cirkler rundt om et tårn i midten, og så fokuserer de solstrålerne, sols energi, direkte ind på tårnet i midten, der så kan skabe kraft. Og man kan endda se skyggen fra det her tårn i midten her på billedet. Meget, meget imponerende. Og nu nævnte jeg også tidligere, at jeg altid havde drømt om at være jægerpilot, men under missionen, der begyndte jeg også at blive fascineret af lufthavne. For igen, lufthavne, det er noget, man kan sådan ikke tydeligt se, men man kan gætte på, at de er der, fordi så kan du se enten de lige linjer fra landingsbanerne, eller også ofte så danner landingsbanerne et kryds. Og når du så ser det kryds, jamen så zoomer du ind, og så ser du så en lufthavn. Det her, det er Hongkongs internationale lufthavn, der er blevet bygget på en menneskeskabt ø. Og jeg synes bare, det er virkelig imponerende, hvordan man med et kamera og en god zoomlinse altså kan se flyvemaskinerne parkeret rundt omkring på lufthavnen, og endda en flyvemaskine her på vej ud til startrampen for at lette. Så jeg blev elsket at se på lufthavne og tage billeder af lufthavne. Andre ting, også fordi man kan kigge sidelæns ud af Cupola-vinduet, så kan man også se tredimensionelle strukturer en gang imellem. Det her er et billede af Moskva. Det tog mig lidt tid for at regne ud, hvad det var, jeg kunne se ud mod horisonten. Men det er Moskva om vinteren, det blev taget i januar, og det er røg eller damp fra alle deres kraftværker, der skaber varme om vinteren. Og der kunne man simpelthen se røgen stige op. Det kunne man se helt op fra rumstationen.
Og så, ja, en gang imellem, så ser man også ting, man ikke engang ved, hvad er. Jeg så den her orange lysprik, da det var ved at blive tusmørke. Det var ved at blive nat, og jeg tog et billede af det, og tænkte ikke mere over det. Og så en uge eller 2 senere var der nogen, der lagde billeder op på Twitter, tror jeg det var, og identificerede det som et drivhus i Nordamerika. Og det må så være varmelamperne fra drivhuset, der lyser op. Og det orange skær, det kunne jeg simpelthen se fra rumstationen. Det synes jeg var virkelig, virkelig imponerende. Og så månen. Man har virkelig et klart udsyn til månen, og jeg elskede at sidde og tage billeder af månen. Og det er noget, som jeg synes er måske det mest spændende nu om dagen, det er, at vi er på vej tilbage til månen. Altså, vi har ikke haft mennesker på månen siden 1972, men nu er vi endelig på vej tilbage. Hvis alt går efter planen, så i efteråret 2025, så vil det Artemis 2-missionen med 4 astronauter, de vil så udføre det samme, som Apollo 8 gjorde i 1968. Det vil sige, at de vil flyve rundt om månen for at teste deres rumskib, og hvis den mission lykkes, jamen så et par år efter det, så vil vi forhåbentlig for første gang igen, siden 1972, se mennesker på månen, og det synes jeg er sindssygt spændende. Selvfølgelig, hvis jeg selv fik lov til at deltage i sådan en mission, ville jeg være utrolig glad, men selv hvis jeg ikke kommer på mission, så bare det at kunne følge med i vores udforskning af månen, det er sindssygt spændende, synes jeg. Og så til aller sidst. Det var der, ja. Efter 6 måneder, eller næsten 7 måneder, så var det tid til at rejse hjem igen. Og jeg har lige en kort video, jeg vil vise jer, der viser, hvordan det ser ud. Det her, det er Dragon-rumskibet. Det er ikke mit rumskib, det her er rumskibet, der tilhører den private mission, der kom op og besøgte os i 2,5 uge. Og jeg sad så ombord på rumstationen og kunne tage en video af deres frakobling og hjemsendelse. Videoen er speedet lidt op, så det er ikke real time, men alligevel, jeg synes, det giver en god idé om, hvordan det ser ud. Her kan du se næsekejlen på Dragon-rumskibet, der er åben og forbundet via luftslusen til rumstationen. Den 12. marts, der satte jeg mig ombord på Dragon sammen med 3 af mine kollegaer, og så vendte vi tilbage til jorden. Det er, ja, i mandags var det 5 måneder siden præcis. Og jeg er heldigvis tilbage til min normale form. Det tog mig en uges tid, før jeg havde det godt igen. Den første uges tid, der havde jeg det ikke særlig godt. Jeg var svimmel, jeg havde ondt i hovedet. Jeg havde det lidt som, når man har en slem omgang influenza. Altså, jeg havde ikke lyst til at lave så meget, udover at ligge på min seng. Jeg kunne for eksempel ikke gå med lukkede øjne, fordi efter 6 måneder i rummet, så har man slet ikke nogen balancesans. Så vi lavede nogle interessante forsøg, hvor vi lukkede vores øjne, ikke? Og så forsøgte bare at gå i en lige linje. Det kan vi sagtens normalt, men som astronaut efter 6 måneder i rummet, tager du 1 skridt med lukkede øjne, så ligger du ned på jorden. Og det er simpelthen, fordi du absolut ingen balancesans har. Den kommer fra ørerne, og den er sat fuldstændig ud af kraft, når man er vægtløs. Så det tager lidt tid for hjernen at vende sig til at skulle bruge balancesansen fra ørerne igen. Og så derefter så tog det måske en lille måneds tid for, at jeg havde ligesom opbygget min kondi igen til mit normale niveau. Og i dag har jeg det fuldstændig fint. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at komme i rummet igen, men om det lykkes, det ved jeg ikke. Altså jeg vil sige, 2 missioner er nok det normale. Der er nok nogle enkelte astronauter fra min klasse, eller mit hold i 2009, som er heldige nok til at få en 3. mission. Men tiden må vise, om det lykkes. Men i hvert fald, det var en kæmpe, kæmpe oplevelse at være ombord på rumstationen for 2. gang, og denne gang i et halvt år, hvor rumstationen virkelig blev mit hjem. Og det håber jeg også, at jeg har kunne give jer en fornemmelse af her til formiddag. Så tusind tak for jeres opmærksomhed. Tak. Tak.